Okay, så Vi har livshjulet, som vi skal forklare. Og inde i midten, det skal vi starte, og det er samsara, som er midten af livshjulet. det hele, ikke? Ja, Hele livshjulet. og så inde i midten, der er der 3 dyr. Der er 3 dyr, som står for... der er sådan en hovedårsag til, at mennesket det fortsætter sin illusoriske og evindelige eksistens. Og de 3 billeder af dyrene, det er symboler for uvidenhed, begær og had. Og den sorte gris, den står for uvidenheden og illusionens mørke. Og så er hanen, den er rød, og den er det videnskabelige begær og afhængighed. Og så er der en grøn slange, som viser had og modvilje. Og der er også noget farvesymbol i det. Ja, og så kommer der herude, der er de 6 karma-verdener. Og som buddhist vil helst gerne være i menneskeverdenen. Det er den der herovre. Fordi i menneskeverdenen, det er det eneste sted, hvor man kan frigøre sig, eller kan frigøre sig fra den her uvidenhed, og derved opnå en status af Buddha. Og så det er menneskeverdenen her. Så har vi gudeverdenen, og i gudeverdenen, der du har noget en status af guder. Og Gud kan ligesom, de kan ikke skabe ny karma, så de bruger bare deres karma, indtil de kommer til et lavere stadie. Ja, apropos karma, så dyrene inde i midten, de bider hinanden i halen, fordi de sådan er, udadskillige forbundet, og de skaber derved karma og får julen til at dreje rundt og sådan. Det var lige en detalje. Ja. Og så er der dæmonernes verden herovre, og dyrenes verden, og helvede, og de sultne sjæles verden. Og i et liv, der kan man der vil man opleve der vil man kunne opleve alle 3 eller alle 6 karma-verdener. Altså du kan opleve guddommelig lykke, og du kan opnå altså du kan opføre få dyriske lyster. Og man kan ligesom sige, at det her, det er ligesom det er uddybelse af den inderste ring. Ja. Det er en enhed. Ja, og så til sidst, i den yderste ring, der har man den 12-ledede årsagskæde. Og det består sådan af konkrete årsager, som holder os selve skabningen fast i karma og samsaras linker. Og det er sådan konkrete ting, og her, det er for eksempel hernede, det er kontakt, eller kontakten mellem sanserne. Altså som man føler, og her det er ligesom afbilledet af nogen, der elsker. Og sådan er der forskellige, og man kan lidt sammenligne det med synder i kristendommen eller nogle andre religioner. Det er sådan synder, men det er det som gør, at du er fastholdt i samsara. Så hvis du frigør dig fra alle disse led her, så kan du opnå en status af Buddha. Og det sidste stadie, inden at du bliver frigjort fra samsara, det sidste led, inden man kan frigøre sig fra samsara, det er at man skal møde den her væsen, der holder samsara oppe. Og det er den, der hedder Mara. Og det er kun den frygtløse, den som opnåede frygtløshed og uden angst. Det er kun den, som kan frigøre sig fra samsara. Og det er kun mennesket, der kan opnå den stadie. Det er sådan en endelig prøve, inden at man frigør sig. Og heroppe der har vi Buddha, som peger på en anden verden. Meget symbolisk. Yep. Var det? Ja, det tror jeg.